Habumse YouTube. Jeg er inde på en server, hvor jeg er game mode, og bare lige vise, at jeg er i gang med at bygge en båd. Godt være, jeg synes, den ligner noget, man har kaldt sig op, men så må I synes det. Jeg synes faktisk, den er ret pæn. Jeg er i gang med at bygge taget ovenpå, og så skal jeg ikke lige reklamere lidt på serveren, hvis I rigtig gerne vil møde mig. Jeg kan reklamere, at den hedder det der, hedder x86.dk. Den er vanvittig god. Jeg er bare game mode. Jeg er ikke andet end game mode. Men den er rigtig god, og jeg kan faktisk rigtig godt lide den her server, fordi jeg er game mode. Men ja. Jeg skal bygge videre på det her. Jeg gad lige at optage en masse bygget skroget her. Det er fandme kedeligt at på, hvad jeg godt lide for. Men jeg må sgu undskylde min lyd. Jeg har stadig ikke fået sat mig sammen til at købe en mikrofon. Eller et stativ som en mikrofon. Men I må lige holde ud med den her stemme indtil videre. Den er kraftigt dårlig kvalitet, men I kan da høre mig, og I kan forstå mig. Det er ikke lige det bedste. Pyski. Jeg er også bare en fritidsinteresse. Jeg sparer til Razer. Jeg kalder det Razer Bass headset. Vanvittigt lækkert. Jeg har set Gex, som jeg lige kommer ind på lige om lidt, har anmeldt det. Ja. Og så vil jeg også lige sige, at jeg så en video med Gex, hvor han skilte alle os ud, og min opfatning, fordi at jeg begyndte faktisk at optage her for et par år siden. Jeg begyndte faktisk at optage før Gex, men han er bare uden en lille hånd. Men før det, og jeg begyndte at se YouTube, og det har jeg så set indtil i den her uge, så gør jeg sgu ikke at se mere på Gex, fordi de der møgfald YouTubere kommer med til alle der seere. Hvis jeg nu siger, fy for helvede mand, kan I ikke bare lade være med at se min kanal? Det er næsten det samme som Gex han gjorde. Han stod og gjorde også et møgfald. Altså jeg kan godt forstå, at han ikke gider at han gerne vil have et privatliv, men altså han skal ikke give et møgfald. Og især ikke lægge det offentligt ud på YouTube. Så mister han se, og jeg er faktisk begyndt at dislike hans videoer. Nej, ikke dislike. Jeg ser ham bare ikke længere. Jeg har faktisk ikke disliket nogen videoer endnu. Jo, der har jeg nok, men jo, jeg har disliket folk. Men det er bare fordi, jeg har mistet interessen til at se, jamen jeg ved fandme ikke med jer, men jeg vil sgu ikke se på ham mere. Altså, jeg synes bare, I skal se på ham, men han har sgu mistet interessen for mig. Nu har jeg også kigget på ham lige siden han begyndte jeg at se næsten alle hans videoer. Og ja. Jeg synes simpelthen bare, jeg respekterer ikke YouTubere, når de gør det. Jeg vil godt kalde det her møgfald til Gex, en tilbagefald på Gex. Ej, jeg ved ikke. Jeg tror faktisk, at nogen han ser over jer. Han mister i hvert fald mig. Det er den lille bitte ting. Det er næsten den eneste ting, jeg hader ved YouTuberen, når de gør sådan. Jeg hader det så inderligt. Så jeg ligefrem er ved at få hovedet af ham. Altså, jeg kan bare ikke fordrage folk, der
Det er så jeg støvsuger, eller hvad fanden de nu gør. Ja. Det kan jo godt være, at I disliker mig, fordi at jeg har signeret jer, fordi I bare er mega stor fan af Gates og sådan noget, men så må jeg tage det med. Men jeg ser bare min mening. Jeg skal ikke balancere op, så det skulle også lidt lige meget. Det skal jo helst være sådan, at det kan have lyst til at se det også. Ja. Ja, det var sådan set det. Og nu skal vi bare bygge. Sådan der. Ja, det der. Skal også have det sammen med anden side. Freeway. Og så skal jeg også have en bagbord. Er det ikke sådan cirka midt på det? Ja. Sådan der. Ja. Nå. Ej. Sådan. Skal jeg tage en del der. Ja, velkommen til at komme ind i min faction. Hvad sker der? Velkommen til at komme ind i min faction. Ja, jeg skal bare lige først have jer på Skype, og jeg skal først lige stole på jer, fordi jeg løber ikke bare ind i min faction, så det bare kan blive. Nej, det gør jeg sgu ikke. Nej, I skal lige igennem en test, så jeg ved, at jeg kan stole på jer. Men ellers, det må I sgu godt komme ind. Jeg kan faktisk godt lide at lave store factions. Og hvis I har en faction, jeg godt må join i og være med i fællesskabet, så vil jeg faktisk rigtig gerne join den og spille lidt ind på den. Men det skal sgu være sådan noget. Nej, det må du ikke. Nej, det må du ikke. Det der står på reglerne, det må man ikke. Man må ikke bygge der. Det er 50% det. Og så 50% det der med at bare slå en ihjel. Nej. Der med det der med at og så 50% det der med udøvelse og grænsfråd. Det er mega vigtigt at en faction, at der skal være godt sprog for mig i hvert fald. Ja, jeg gider ikke være med i en faction, hvor folk de bare taler sådan brækpose, altså. Altså brækpose. Jeg hader kraften med brækpose. Okay, jeg hader faktisk ikke brækpose. Jeg hader bare med folk, de taler sådan en brækpose. Det er så vanvittigt irriterende. Jeg hader det. Det er en meget negativ video, kan jeg lide. Det er noget, jeg lige har opfattet nu. meget negativ. Så lad os tale om noget, der er godt. Noget jeg godt kan lide. Jeg kan godt lide damer. Ej, okay. Jeg kan godt lide spillet Saints Row 4. Jeg har det dog kun på PlayStation.
Og hvis der er andre, der også har det, og vil spille sammen med mig, så vil jeg mægtig gerne spille sammen med jer. Det er lige før, at jeg lige skal uddele mit Skype-navn, så I kan ringe til mig, hvis I har... What the hell? Crap! Hvad sker der her? Hvad sker der? Nå. Nej, hvad fanden sker der her? For helvede. Det er jo usymmetrisk for helvede. Usymmetrisk. For helvede. Jeg vil se dig kraftedeme med det lotterøven på den der gjort det her. Okay, det gør jeg så ikke. Det trækker jeg lige tilbage i. Det er helt mig efter. Det er mig, der gør det. Så er jeg ret voldsomt hurtigt tilbage igen. Det er jo med mit spil. Det var faktisk helt fri for. Det anden gang jeg byggede en båd, i hvert fald sådan en stor båd. Nu kan I så sige hvad det er, om det er en stor båd. For mig er det her sådan en stor båd. En lille båd, det er bare sådan en lille tømmerflåde for mig. Så hvis det er en lille båd, det er en tømmerflåde, så er det nok en ret stor båd. Kan ikke registrere. Okay. Og hvis I undrer jer over, hvorfor fanden kan han åbne døren med højreflæk, det er fordi der er privatskilt på, så kan man åbne døren med højreflæk. Ejendøren med højreflæk. Det er faktisk ret smart, så man fri for at sætte livet og sådan noget. Så kan jeg gå ud og kigge i min, ja, nu ved jeg slet ikke, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. I hvert fald ud og kigge i den der. Jeg skal lige lave de der sikkerhedsdans. Bådagtige nogen. Ej, jeg skal sgu være redningsbåd. Det for helvede. Jeg ved ikke rigtig, at det her det skal være sådan en dyretransportskib. Agtig noget. Og så... Yeah. Jeg tager lystræ, fordi det giver jo ligesom lys. Og jeg vil meget gerne have noget lys. Så jeg ligesom sådan kan... Jeg vil gerne have noget lys, fordi hernede der er jo ret mørkt og husat. Det kommer der selvfølgelig bagter hernede og sådan noget. Men jeg vil gerne have noget lys og noget frisk. Så, det her det bliver en soveetage. Ja. Og så kommer der hernede i den her ende kommer der en elektronyt etage. Jeg ved ikke hvad man kan kalde det. Ja, jeg kan ikke bruge word, det er røvirriterende, så... Hvordan fanden er det nu pause? Raps. Ja, det ved jeg ikke. Jeg ved sgu ikke hvor lang tid jeg er optaget. Nu vil jeg optage en del lang tid, tror jeg. Jeg ved ikke. Jeg bygger lige den her etage færdig, og så stopper vi optagelsen, og så kommer der nok en til. Kommer nok 2 ud i dag. Ja. Ja. Jeg søger faktisk spillere, fordi at jeg har tænkt mig
åbne, lave sådan noget der hedder Giant Let's Play, hvor vi har en faction, og så jeg skræmte ham væk ved at skrive hej. Hvor vi har en faction, og så er der, jeg starter den ikke, hvis der ikke kommer mindst 5 ind i faction. Så jeg tror, det er nok. Det her, det bliver et pludselig sammentræf. Fordi jeg er nok inde på den her server. Jeg har 2 brugere, og ham den anden, han er ikke creative. Så jeg kan bare bruge ham, der ikke er creative. Fordi så kan jeg nemlig spille sammen med jer. Ja, så kan jeg spille sammen med jer uden creative, og så kan jeg bygge hus eller give ting til folk i creative. Ikke også? Og så på den måde kan jeg faktisk selv bestemme, om jeg vil være creative eller ej. Det er smart. Han havde 2 brugere. Den ene del er sammen med en, der hedder Daniel. Det er godt nok ham, der har betalt for brugeren. Han er engang solgt, men så han hacket den tilbage. Fordi ja, ham der, han har solgt den til. Daniel, han har en server, og ham, han har solgt den til. Han kunne åbenbart komme ind på Daniels server kontrolpanel, og så kunne han bande os inden for kontrolpanelet, og så var vi nødt til at ændre koden til den der bruger der, og så hvad hedder det, hvad fanden hedder det, så det er lidt underligt ud det der. Hvad så den det der, hvor jeg lige kunne trække det der film over i det hørte vi ikke, hva? Står jeg bare viser den af, mand. Det bliver jeg 2 skærme. Jeg er utrolig hvor lidt det lægger egentlig. Det lægger overhovedet ikke, når jeg optager med Fraps. Jeg skal kraftedeme ikke være velkommen hernede, det er meget dyr. Sådan der, så skal der bare lige noget lys ind. Sådan der.